Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Vi går og venter på, at min søster kommer og ser vores hus her efter vi er flyttet for første gang. Og jeg har tænkt mig at give hende en house-tour selvfølgelig, og den må I gerne komme med på. Så Sanne har gjort det lidt hyggeligt her. Lad os lige se herovre. Kommer lige nogle vindruer. Der er kommet lidt kaffe på bordet. Min søster drikker godt nok ikke kaffe, men det er mig, Sanne, der gør det. Lidt vindruer og lidt popcorn. Det var bare lige, hvad der var, ja. Lidt cola, lidt kage. Ja, og så skal vi da bare hygge lidt. Hun kommer med min nevø, Liam, og hendes mand, Christian. Han har noget arbejde derhjemme, så han er altså ikke med. Men ja, følg med på den her video, og så kan I også komme med på house-tour, hvis ikke I allerede har været på det. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Vi kan også se herovre, vi er i gang med at lave sådan en mindevæg. Eller en ferievæg, eller en rejsevæg med alle vores ferierejser her. Den er ikke færdig endnu, men vi er da kommet et lille stykke her. Kan I se, der var Sanne og jeg i Paris på bryllupsrejse. Så det er Eiffeltårnet, der er omme bagved her. Og her, der var vi i Disneyland Paris. Og der har vi jo lavet en hel masse videoer fra. Så hvis ikke I har set de videoer, så kan I jo gerne se dem på kanalen. Heroppe, der var vi i Rom. Og det var faktisk, det var før Sofia blev født. Så det har været i 2011, tror jeg. Der står vi ved den flod, der nu løber igennem Rom. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Kan du huske det, Skam? Nej, ikke igennem Rom. Nej, jeg kan simpelthen ikke huske det. Men ja, det kan jeg jo skrive noget i kommentarerne, hvis I ved. Her, der er Sanne gravid. Og det er Amalie, der ligger inde i maven her. Der var vi på Gran Canaria. Vi var nede og fejre, min far blev... Ja, han blev vel 60 her, ikke? Jo, er det Tiberen? Jo, det kan da godt være, det er Tiberen. Jo, det har du muligvis ret i. Det tror jeg faktisk, du har. Men det har været i 2010, tror jeg faktisk, vi var på Gran Canaria. Og her, der er vi i London. Det er ikke så længe siden. Det er omkring et år eller halvanden år siden. Her, det er heller ikke så længe siden. Der var vi på Kreta. Og der har vi også lavet en hel masse videoer fra. Det har vi altså også fra London her. Det heroppe, det var før vi begyndte at lave videoer til YouTube. Men der er flere billeder på vej. Hej Maja, så kom I. Hej søster, hej Liam. Kom indenfor. Ja, kom ind. Ja. Og så skal I jo rundt på rundtur lige om lidt. Det skal vi. Ja. Det er mega fint køkken. Jamen, det er jo vores køkken, det her. Det er. Ja. Det er køkken, men det er fint nok. Ja. Ja. Det er så fint. Ja, men det, altså der er god plads herude, synes jeg. Masser af plads. Masser af plads. Altså det bedste er beliggenheden. Ja. Ja. At vi kan gå til alting. Og ja, og udsigten ud over vandet. Ja, og alle selvfølgelig cykelskoler. Ja. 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 Jeg synes, det er så fedt med beliggenheden. Ja. Ja. Ja, det er rigtig dejligt. Jeg lukker lige for larmen, ja. Ja, du har set vores vaskerum derude. Og så har vi et lille, derude har vi et lille pulter. Ja, det er gammelt spisekammer, ja. Vi bruger det til lidt opbevaring, ikke? Ja, så der er bare rod derude. Og så er jeg blevet inspireret af dig. Af mig? Jeg har lavet en ferievæg. Ja. Vi er ikke helt færdige, men. Ja, nu skal vi se. Ja, kom ind. Ja. Ja, den er i hvert fald lidt større, end hvad det kom fra. Altså her sidste gang. Ja, den er virkelig fin. Men jeg kan godt lide, den er så lys. Altså, ja. Vi har de der store. Meget. Ja, det er dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Der er rigtig dejligt lys. Ja. Ja. Helt sikkert. Der er mange fordele, vi ikke kunne sige nej til. Ja. Ja. Så vi er rigtig glade. Ja. Ja, og så prøv at se herovre. Ja, der er vi i gang med vores ferievæg herovre, ikke? Ja. Nu skal vi være Sara. Nu skal du fortælle landene. Der er i hvert fald London.
Ja, det er rigtigt. Over Paris. Paris. Ja. Og det er jo på Kreta, ja, sammen med os. Det er rigtigt. Det er også Paris. Ja. Det må det øverst også være. Ah, det er Rom faktisk. Er det Rom? Ja. Vi er blevet enige om, at det måtte være Tiberen, hedder den. Det er også fra... Er det fra en af vores ferier? Ja, det er det. Ja, kan du huske det? Er det fra Gran Canaria? Ja, der venter Malle. Ja. Der venter Malle på det billede. Ja, ja, det kan jeg huske. Ja, ja. Ja. Og det var jeg god til. Ja, det ja. Var jeg faktisk. Det var mig. Nej, det var du faktisk. Ja. Så vi så bare... Jeg var bare i en genbrugsbutik, og så købte en masse til en 10 af det her. Nå, det er en god idé. Og så ja, ja. Har han bare sådan lidt... Og så kan du putte... Flere på. Jeg plejer ja. Også at købe mine ud i IKEA. Nå ja, IKEA de er også utroligt billige. Ikke? Hvad giver du ja. For dine? 15 kroner. Ja, sådan noget. Det gjorde jeg ja. Også på kursbutikken. Ja, 10-15 kroner. Ja, ja. Så støtter vi noget godt. Ja, det er også rigtigt. Det er smart. Ja. Støtte genbrug. Ja, det kan jeg faktisk godt lide. Ja. Nå, så det er så kontoret herinde. Det er lidt mørkt, fordi at, jeg har jo sat... Ja, jeg skulle bruge et eller andet til at lukke af derovre, ikke? Så brugte jeg mit gamle filmlærred. No. Så ja, og så har jeg computeren okay. her, ikke? Mega fed computer. Ja, ja. Ja, men det skal der jo til. Ja. ja, og 3D-printer derovre, ikke? Og ja. Så det er min lille hule herinde. Ja. Ja. Det er også dejligt, du har. Ja. Liam, har du set min figur derovre? Nej, du har set den før. Sonic og Mario og Luigi. Mm. Har du spillet det nye Luigi-spil? Nej, det er... Eller det er faktisk et remastered. Luigi's Mansion? Ja, Luigi's Mansion 2. Et remaster. Ja. Det er en af de der fra Gremlins. Er det fra Gremlins, ja. Ja, og fra Star Wars. Åh oh, ja, den har vi lige ja, set, ja. Og så er der jo alle de der... hvad hedder Nå, det? Alle de der pips, alle youtuberne ja, her, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Der mangler bare ja. Der mangler bare os. Ja, ja. Hvad sker der? Ja. Jeg håber snart, det kommer. Ja, det er Morten Mønster. Ja, Morten Mønster, han står der. Der mangler figurer af Onkel Thomas ja. Og Sande Sande, ikke? Ja, det synes vi også. Vi må lige snakke med ham, ikke? Ja, vi må lige have overtalt ham til at lave nogen. ja, ja. Nå, men skal vi gå videre? Ja. Ja. At vi laver et make-up-bord her. Ja, oh, ja det er sådan en lille mellemgang. Ja, fordi pigerne, vi har jo kun et badeværelse. No. Og de er der jo 7 timer hver. Ja. Så vi har meget, siger meget Thomas før. Ja. Og adgang til ja. Toilettet. Ja, okay. Så det hedder tis og børste tænder og vask hænder her. Og ja. Så make-up her. Her. Ja. Fordi den dør, den var blændet. No. Vi kan ikke åbne den. Så den kan ikke åbnes. Åbne nej. Okay. Og så vil vi bare lave lidt ekstra opbevaring. Ja, det er en ja. God idé. Hvad gør det for... Men jeg elsker vores soveværelse. Det synes jeg er dejligt. Ej, hvor fedt. Og så kan ja. Vi se vandet. Ja, så er det vores soveværelse her. Og jeg kan jo godt lide at kigge ud på mennesken nu. Ja. Men så er det køkkenstøj. Ja. Så skal vi have klippe hængen halv kort, så vi kan se. Ja, det snakkede I om. Endnu mere. Ja, så I kan få bedre udsigt. Ja. Og ja. Det er også flot udsigt. Ja. Ja, det er altså virkelig dejligt. Ja. Det. Jamen, så har vi... Men det går nok. Så er der en lille mellemgang her. Jo, så er der toilettet derude. Ja, ja, det er ikke så stort, men det virker. Ja, og så er der jo annexerne derude, ikke? Nå ja, det er der, hvor pigerne bor. Men det kan jeg lige vise dig lidt senere. Ja. Skal vi ikke sætte os ind og hygge lidt? Nå, så skal vi lige over til Sofia og Amalie. Over i deres annexer. Skal vi lige prøve at banke på? Jeg håber, hun har gjort det pænt derovre. vi er heldige, at det holder tørt. Det er der annex herinde. Skal vi lige prøve at banke på? Hej, Sofia. Hvordan går det herude? Har du fået ryddet op? Ja. Nå, det var godt. Ej, der er da blevet pænt herinde, Sofia. Du mangler bare lidt, du mangler bare tænde lyset. Men ellers er det da blevet rigtig fint her. Og bor det herude i deres egen syge huse? Ja, så herovre der bor Sofia. Det er mega fedt, Sofia. Ja. Og hvor har du ryddet flot op? Skal vi prøve at se, om Amalie har ryddet lige så pænt op?
Ja, så bor Amalie herovre. Nå, jeg ved du hvad, nu har jeg glemt, jeg har glemt nøglen, og der er låst. Nå, men ja, man kan godt kigge ind her. Kan lige prøve at se. Ja, hun roder lidt. Jamen, det er noget med, at hun mangler noget opbevaring til hendes bamser der, så hun er ved at bestille noget. Jeg tror, det er sådan en nærmest en hængekøje, hvor de kan ligge op, så man kan sætte op i hjørnen derinde. Ikke? Så det er kan nogle de... store nogen, hva? Det er da mega fedt. Ja, der er rigtig god plads, ja. Ja, ja. Ja. Så der hygger hun sig herude. Ja. Nå, vil du godt lide, Mila? Vil du fortælle, Tante, hvorfor du er så sort i hovedet, Liam? Det ved jeg ikke. Jo, det ved du godt. Jeg har haft Robinson i SFO'en. I har haft Robinson i SFO'en? Hvad gik det ud på? Så man skulle dyste med hinanden. Hvor ligesom man skulle se, hvor lang tid man kunne stå på et ben, og så skulle man kæmpe imod et andet hold. Det lyder rigtig spændende. Vandt du noget? Eller vandt du? Ja, ligesom, vi vandt sådan noget, hvor man skulle huske, hvor man skulle huske. Og så hvor man skulle, og vi vandt også det, hvor man skulle stå op på et ben i længest tid. Det lyder godt nok sjovt. Og spændende, men det lyder også lidt hårdt. Det er det også. Ja. Og nu har mor far sommerferie, det er ikke dejligt. Og hvem skal du på ferie med til næste år? Ja. Ja. Det bliver så hyggeligt. Og mormor og morfar hedder det. Ja. Ja. Så er min søster, Sara og Liam, de er taget hjem igen, og det var rigtig, rigtig hyggeligt. Og de synes også, det var et rigtig fint hus, vi er flyttet ind i. Så det var super hyggeligt, ikke? Det var så hyggeligt. Det var så hyggeligt. Ja. Så nu vil vi bare slappe lidt af. Og så håber jeg, at I synes, det var hyggeligt at følge med på videoen. Men tak, fordi I så med. Husk at like den, og husk at abonnere. Og så ses vi bare næste gang. Hej.